Hej, jeg er så den anden af halvdel af M&N Productions, Bjarke. Jeg har fået en udfordring af min kammerat Tanja, og den går sådan set ud på, at jeg skal spise 8 flødeboller og drikke en sodavand. Og det vil jeg så prøve. Så jeg går i gang nu. Ej, det er klart at sige på det der. Giv den der spand, jeg kan ikke give mig den. Jeg skal nogle hurtigere. Jeg skal hurtigere. Kom nu, der er kun 3 nu for helvede. Og så en sodavand. Som der er garanteret for dig til at kaste op. Ja, det er fint. Æd for helvede. YouTube elsker fede mennesker, det er altså til døde. Du skal have set lidt af den første video, du lavede. Fordi der knækkede Bjarke så også mega meget. Vi træk 2 sodavand bare lige råb. Altså, stop igen. Enig nu. Kom nu. Det giver i hvert fald ikke med den per flødebolle under 30 sekunder. Du har taget 2,5 minutter med 8. Fuck no way, man. Ja. Vil du mænd mere sodavand til hurtigt? Det er så det, man får ud af at spise. Nej, hold din kæft, Bjarke, du skal have sodavand mere. Nej, det skal jeg Jo, kom nu, han henter til dig. Nej. Jo, bare, jo, kom nu. Nej, det var det, man fik ud af at spise 8 flødeboller og en sodavand. Tag dig op, han er dig mere. Nu er min kammerat så hente en mere sodavand, så jeg kan knække mig noget mere. Går jeg ud fra. Det her, det bliver sjovt. Så sodavand mere her. Skål. Og bæt lortet. Prøv at tage det en, hvis du kan. Noget rugbrød. Ej. Drik for helvede, drik. Det er sundt. Ja. Det er mine drømte ord. Det er sundt.
på sådan nogle dragebøvser. Fuck, hvor er det klart. Tak for den her gang. Nej, kom nu. Du skal præsentere sig. Jeg har præsenteret mig. Jeg vil se det igen. Det var så mig, Bjarke. Den anden halvdel af M&N Productions. Ses næste uge.